Marts 2014, der sker der noget ekstraordinært. Vi har hentet 2 virkelig gode kapaciteter fra udlandet. Dem vil vi gerne præsentere for jer. Den ene, Brian Clement, som er direktør for Hippocrates Health Institute i Florida. Han var i Danmark, også på Vejle Fjord sidste år. Han har været her mange gange. Et fantastisk sted, hvor de hjælper folk gennem naturlige behandlinger, gennem raw food. Vi har inviteret Thomas Rau. Han er fra Schweiz, hvor han driver en klinik, som nu er 52 år gammel. Paracelsusklinikken i Lustmühle ved St. Gallen i det nordøstlige Schweiz. Hans særkende er, at han laver biologiske behandlinger uden, kan man sige, receptpligtig medicin. Hans fundament er også en rå plantebaseret kost, og han bruger biformer, som er ret spændende at høre om for os i Danmark. Konferencen er fredag den 22. marts 2014. Og konferencen, det er en fredag. Den er international, det vil sige, at der er indbudt gæster fra udlandet. Den bliver på engelsk, og så er den tilegnet professionelle, altså læger, ernæringsterapeuter, jordmødre, fysioterapeuter, alle med en faglig tilgang til emnet. Lørdag den 22. marts er der seminar for alle. Alle er indbudte og velkomne. Det er en dag med emner af almen interesse. Formiddagen er Brian Clement og Thomas Rau, og det foregår på engelsk. Eftermiddagen er med Anna Iben og jeg, der hver især kommer med en dansk vinkel på det her med raw food. Hvad er det? Hvad gør man? Hvorfor?